Hej allesammen, mit navn er Magnus, og i dag der skal vi kigge på noget World Guard. World Guard gør, at vi kan claim en masse ting som et hus, en spawn, hvad som helst, og det er altså rigtig, rigtig, rigtig smart. I dag vil jeg vise jer, hvordan man kan lægge det ind på en lidt anden måde, end at gøre det via Filezilla. Og fordi der findes faktisk en lidt nemmere måde, men det er dog ikke alle plugins, der er derinde. Men stort set alle. Hvis jeg klikker på filer, og derefter klikker bug, get, plugins. Så lige komme ind på den her side, hvor vi altså har mulighed for at søge efter hvilken som helst plugin, der ligger på Buckets hjemmeside. Sådan nogle plugins som, jeg ved, Group Manager ligger ikke ind på Buckets hjemmeside, og det er lidt et problem, fordi der er rigtig mange, der bliver forvirret over det her med, at Group Manager ikke er herinde. Men der skal man altså lægge det ind på den måde, som jeg viste i min forrige video. Men det kan man altså ikke med Group Manager, det kan du ikke lægge ind sådan her. Så det skal du lægge ind på via Filezilla. På et tidspunkt skal jeg nok lave en video med Group Manager, men det bliver nok først i efterårsferien. Men det vi gør, det er, at vi søger på World Guard. World Guard. Og vi går ind på den her, der bare kun hedder World Guard. Nu kan vi så se her. Vi får ud af, hvad version det er af World Guard. Det her, det er altså ikke, hvad version af Minecraft det kræver. Det er altså, hvad version World Guard er. Så står der plugin side. Det her, det er direkte link til Buckets hjemmeside med World Guard. Og så status, not installed. Det betyder altså, at vores plugin ikke er installeret. Så hvis vi klikker på installer-knappen, så installerer den pluginet. Så derfor klikker vi selvfølgelig derpå. Vi får så at vide, at vi skal vende venligst. Og nu er det så installeret. Installed and up to date. Når der står up to date, betyder det, at pluginet er fuldt opdateret. Og ja, det er sådan set bare klar til brug. Men inden vi kan bruge World Guard, kræver det også et andet plugin, der hedder World Edit. Så jeg går tilbage og søger her på World Edit. Og jeg finder altså World Edit her. Jeg klikker på det og klikker installer. Jeg går så tilbage til mit tutorial server her. Og en vigtig ting. Hvis I ikke har fulgt med i den anden video, så skal I huske, at jeres server jar skal være på Craft Bucket 1.6.4 eller 1.6.2, hvad I nu vil have. Den skal i hvert fald bare være på Craft Bucket, før det her det vil virke. Så det I gør nu, det er at I klikker genstart. Den genstarter nu serveren, og jeg kan gå ind på Minecraft og tilslutte mig til den. Jeg opdaterer, og jeg finder min Snake Hosting Tutorials her. Og jeg tilslutter. Jeg er nu inde på Snake Hosting Tutorials, så som I kan se her, der er et lille fint hus her, som jeg har tænkt mig at claime. Så andre ikke kan smadre derinde eller slå på hinanden. Det I skal gøre, der I skal selvfølgelig være op for, at I har mulighed for at gøre det her. Så game mode, og så søger I på økses, og så skal I have en træøks. Så skal vi så på en måde definere, hvad vi vil have claimer. Altså vi skal sige fra hvilket sted til et andet sted. Så hvis vi nu for eksempel klikker her med øksen, venstre klikker, så fra det her punkt, og så ser vi herop til, for eksempel, så højre klikker der, så vil herfra og hele vejen herned blive claimet. Men nu tænker jeg lidt gulvet derover en tand længere nede, så jeg graver en sak længere ned, og så klikker jeg venstre klik her, og jeg har vist allerede klikket højre klik her. Ja, okay. Så skriver I skråstreg region define, og så navnet. I det her tilfælde lader vi bare smule til spawn, så jeg skriver spawn. Sådan her. Nu er stedet her faktisk claimet, og man burde ikke kunne slå hinanden her. Nej, jo. Man kan godt slå hinanden ind lige pt, men man kan ikke, andre normale brugere kan ikke slå herinde. Altså smadre ting som et stykke træ. Nu vil vi så gøre, at man ikke kan slå på hinanden. Så jeg skriver region flag spawn, for det var navnet på den region, jeg lige sagde lige før. Og så skriver jeg, hvad for et flag jeg vil have. Det er pvp. Og så skriver jeg deny. Deny, det betyder altså, at jeg ikke vil have det. Hvis jeg gerne vil have det, så skal jeg skrive allow. Men jeg vil altså ikke have det, så jeg skriver deny. Så er det slået fra. Så nu burde det faktisk virke, så jeg prøver lige at deop mig selv. Så gør jeg ved at skrive skråstreg deop, og så mit navn. Og vi prøver så at gå ind og se, om vi kan smadre noget her. Det kan vi ikke. You don't have permission for this error. Så det virker perfekt. Tyskerne, prøv lige at se, om jeg kan få en ind, så vi kan teste det her med, om man kan slå på hinanden.
Okay, jeg er tilbage. Jeg har gjort mig GM0, og jeg har fået min gode kollega Jens ind på serveren. Så vi prøver bare at se, om jeg slår på ham. Og nej, jeg kan ikke slå på ham, for den skriver, jeg er i en PvP-arena. Hvis vi så prøver at få ham til at komme herud, så skal vi lige komme til ham. Og så prøver vi at slå på ham. Så kan vi godt slå på ham, fordi herude har vi altså ikke claimet, og vi kan også godt hook herude. Så det virker perfekt, og ja, jeg tror ikke, der er så meget andet at sige, end vi ses til næste gang.